Steppi er en banebrydende ergonomisk opfindelse til dig og din kontorarbejdsplads. Den hjælper dig med at undgå og reducere en lang række af de skader, som du får ved det stillesiddende arbejde. Fordi Steppi sørger for bevægelse, er det let og behageligt at stå op i længere tid, end du plejer. Så får du en mere fysisk aktiv hverdag på kontoret. På den måde reducerer du nogle af de problemer, der opstår, når du har stillesiddende arbejde. Når du står mere op på arbejdet, reducerer du risikoen for overvægt, diabetes, hjerteproblemer, højt blodtryk, rygsmerter, skulder- og nakkesmerter, træthed. På grund af Steppis lette, konstante bevægelser undgår du træthed og hævelser i fødder og ben. Blodgennemstrømning øges i hele kroppen, også til hjernen. Du styrker og træner muskler i ben og ryg. Du bevarer en god holdning til gavn for nakke og skuldre. Du forbedrer din balance, og så forbrænder du 3-4 gange så mange kalorier, som når du sidder stille. Alt sammen noget, der vil gavne dit helbred på lang sigt. Steppi er super enkel i brug. Træd hen til dit hæve-sænkebord og bemærk, hvor dine fødder er, når du står tæt på bordet. Læg pladen på det samme sted. Når du træder op, så sæt foden ude i siden og træd pladen ned, så den bliver stabil. Træd derefter op med den anden fod. Hæv dit bord, så din albue danner en ret vinkel, når dine hænder ligger på tastaturet. Juster også skærmen, så din arbejdsflade ligger ca. 10 cm under øjenhøjden. Det er nemt at skubbe din Steppi ind under bordet, når du ikke bruger den, og tilsvarende let at trække den ud med en fod, når du vil stå igen. Når du sidder, anbefaler vi backup-stolen, som giver dig samme gode holdning og muskelaktivitet. Brug Steppi på kontorarbejdspladsen så ofte du vil. Jo mere, jo bedre. Brug den også ved hurtige, aktive møder. Steppi er effektiv træning, f.eks. før skiferien, og skånsom ved genoptræning efter skader. Alle taler om det stillesiddende arbejde. Steppi gør noget ved det. Steppi, op at stå på den lette måde.